Ja, mit navn det er August Rosenmeier. Jeg er 17 år, og til dagligdagen der spiller jeg FIFA for Copenhagen Wolves og på gymnasiet. Jeg startede i 2002, da jeg var en lille knægt med at snige mig op på min storebrors værelse, mens han var i skole. Det var selvfølgelig ikke tilladt, og derfor så lærte jeg at spille under pres. Good morning. Min bror han meldte mig til FIFA Interactive World Cup i 2010, hvor jeg desværre røg ud tidligt, men jeg slog alligevel den tidligere dobbelte Danmarksmester Dennis Nordenbøl. Så der gik det op for mig, at jeg måske kunne drive det til noget mere end bare at sidde derinde i stuen og spille. Hvad siger familie og venner til, at du spiller FIFA på højere plan end de fleste andre? I starten der var de lidt forundret over det og syntes, det var noget mærkeligt noget, men da de fandt ud af, hvad der ligger i det og så videre, så de støttede mig helt vildt meget op i det, og det er jeg super glad for. Good morning. Good morning. Jeg bruger, hvis det afhænger meget af, om der er en turnering på vej, men om dagen der vil jeg sige 1-2 timer dagligt mod topspillere, og så kan der gå dage, hvor jeg ikke spiller. Men det er ikke på grund af, at jeg ikke har lyst, men det er simpelthen for at forfriske mit spil og for at få noget kreativitet i det nogle gange. Men nu nævner du selv Copenhagen Wolves. Hvordan er det at spille FIFA for en organisation, i stedet for blot at sidde hjemme på dit eget værelse og spille for dig selv? Der er en kæmpemæssig forskel i det, at det selvfølgelig er en ære at spille for Copenhagen Wolves og være sponsoreret. Og så det at kunne rejse til Stockholm, Dubai eller Madrid, eller hvor man nu gerne vil hen. Det er der økonomien til her i Wolves, hvor privatøkonomien derhjemme måske ikke lige vil være helt præcis det samme. Complacent career student. Some people graduate but be still stupid. They tell you read this, eat this. Don't look around, just peep this. Preach us, teach us, Jesus. Okay, look up now. They done stole your streetness. After all of that, you receive this. Good morning. Du spiller sammen med den regerende verdensmester, Ivan Lapagne, også kendt som World Legend. Hvordan hjælper I hinanden i forhold til FIFA, og er der en form for intern konkurrence kørende? Jeg vil ikke mene, at der er en intern konkurrence, selvom at jeg selvfølgelig, når jeg spiller mod Ivan, selvfølgelig vil gøre alt for at vinde, selvom det er meget svært. Men vores kampe, vi bruger det meget til at træne sammen, specielt op til turneringer. Giver hinanden gode tips om, hvor vi kan forbedre os, og hvor at vi er rigtig stærke. Jeg kan spille med forskellige hold mod ham, eller han kan gøre det selvfølgelig mod mig. Og så selvfølgelig så giver vi hinanden mental boost med at give hinanden, ja, på en måde kan man sige, komplimenter. I dag forlænger du så din kontrakt med et ekstra år. Hvad betyder det for dig som FIFA-spiller, at du nu er sikret et års mere support fra Copenhagen Wolves? Jeg er super glad og super stolt også, at jeg kan få lov til at fortsætte her i Copenhagen Wolves. Ikke mindst fordi, at det er dansk selvfølgelig, så der er bare en form for tryghed, der gør, at jeg kan præstere 100% hver gang. Den 8. september skal du forsøge at forsvare din Danmarksmestertitel i FIFA. Hvad forventer du af dig selv og din egen præstation til den turnering? Så hver gang jeg stiller op i en turnering, så går jeg altid 100% målrettet efter at vinde. Men jeg ved, at Danmarksmesterskabet bliver utroligt svært at forsvare. Der er mange bejlere, som meget gerne vil op og slå mig hen, men jeg vil gøre alt for at forsvare min titel. Men det er jo nok den turnering, hvor der er mest pres på. Det bliver nok den sværeste turnering nogensinde, men det er min titel, og hvis de skal vinde, så skal de først forbi mig i hvert fald. You won't find it here. All I got is hard digging conversation for you. I was just high, even lying when I say I love you.